I dag bliver virkelig en hyggelig dag, fordi i de to kasser der ligger min nye computer, og Tobias, som er gigantisk nørd, det hedder intelligent og supergeni, han har tænkt sig at bygge min nye computer i dag. Det er jo ikke første gang, vi gør det. Det er 3 år siden, vi byggede hans gamle computer, og nu synes Morten, det begynder at være irriterende. Der har vi den gamle computer. Der skal simpelthen en ny computer til, fordi at, den der computer, den er 3 år gammel, og jeg kan godt mærke, at du ved, at den ikke rigtig kører de der programmer, som den skal køre mere. Og der bliver større og større, når man filmer 4K, fylder de helt vildt og sådan noget. Jeg kan knap nok klippe min 4K-video nu, sådan med den der computer der. Så nu skal vi virkelig lige have fikset det her problem her. Hold da fast! Ja, og jeg har ikke engang trænet. Du er bare naturligt stærk. Hvad er det? Det er en harddisk. Hvor stor var den, var? Kan du huske det? 4 terabyte. Okay, så der er simpelthen 4000 gigabytes plads. Jeg tror ikke, der er nok til at de selfies, du 4000 gigabytes plads for 500 kroner. Det der, det er en vandkøler. Morten, kom lige så der sammen. Det står på den. Det er en processor. Det er en strømforsyning, Morten. Det er en strømforsyning, hvad er det? Det er den, der sørger for, at alt strøm på væggen kommer ind, så bliver det konverteret til strøm. Det her, det kan du, det står på. Det her, det er selve en SSD. Okay. Det er en harddisk på 1000 gigabyte. Det er en harddisk. Men det er en SSD harddisk. Nej, det er ikke en harddisk. Det er ikke en harddisk. Men det er sådan en med plads, og så er den bare mega hurtig. Mega, mega hurtig, ja. Det er en processor. Det er det nemlig. Hvordan kunne du se det? Det ved jeg ikke. Jeg gættede bare. Hvad er det, der er godt ved den her processor her? Ja, den har 24 kerner. Jeg kan ikke huske, mange. Den har det, der hedder performance cores og efficiency cores. Okay, kan vi lige tage den på sådan en børnesprog? Okay, den er bare rigtig hurtig. Det vil sige, den er rigtig god til det, du skal bruge den til. Der har vi simpelthen en det ved du godt, hvad er. For det er et grafikkort. Ja! Yeah. Det er sådan en Counter-Strike, mand, på. Hvad? Det er ikke Counter-Strike, det. Jeg tror, det er Halo. Det er et af de nyere grafikkort. Det er okay. Faktisk det nyeste. Ikke engang et par måneder gammel. Bedste grafikkort, der er på markedet lige nu, ikke? Det er 4090, hvis jeg gætter rigtigt. Det er rigtigt nok, det er 4090. Og det her, det er 4080. Så den er sådan den anden bedste grafikkort, der ligger der på markedet. Der er også lige AMD, ikke? Jamen, det gider jeg ikke snakke om. Okay. Det er en måde, du kan lave dine videoer på, så kvaliteten bliver bedre. Ja. Og den har den indbygget, det vil sige, du kan rendere via den AV1 encoder. Jeg tror, det bliver sådan en video, hvor sådan kun 2% kommer til at fatte, hvad der foregår. Det er også fint, vi har brug for noget nørdekontent på dansk YouTube. Ja, vi har brug for nørder. Ja. Flere nørder! Det ved du godt, hvad det der, det er en det er sådan en ting, der skal på. Det er wifi. Nej, det har den også, men det er det ikke. Kom nu, jeg tror på dig. Det der, det er den der ting, man bruger til at tage alt muligt på. Som harddiske, som strøm og sådan noget. Det er et bundkort. Et motherboard. Ja. Og det er der, som Morten siger, alting skal sidde i, så alting snakker sammen. Det her, det er en vandkøler. Den skal sørge for, at grafikkortet... Nej, nej. Den skal sørge for, at computeren ikke overbelaster. Hvad er det? Det er RAM. Det her, det er RAM. Hvad er det? Det er, at din midlertidige hukommelse bliver lagret. Det vi har i kassen her, det er et kabinet. Og Tobias har sørget for, at jeg har fået et virkelig grimt kabinet. Hey, Morten var sådan lidt, det skal være på lager, fordi så kan jeg nå at få det mellem jul og nytår. Ej, det ligner sådan en rigtig DB, hvad hedder de der i skolen? DBM. De der, nej, DPA, hvad hedder det der nu, når man... DBA eller sådan noget? Ja, det er sgu da det der, hvor man sælger alt muligt. Det ligner sådan en EDB-computer. Nå, men det der, det bliver simpelthen min fremtidige computer. Så alt hvad der ligger herovre, det skal bare proppes ind i den der, så det bliver til en computer. Det her, det er et monster, et grafikkort. Altså, der er ingen grund til, at de har lavet det så stort. Jeg tror bare ikke, jeg forstår, hvorfor du er helt oppe at køre. Det er meget få mennesker, jeg tror, vil være derovre. Sådan. Jeg har aldrig set Tobias være så hyble hopla. Jeg ved ikke, hvornår jeg sidst har været så glad her. Det var nok. Det blev konfirmeret eller sådan noget. Tobias, nu skal vi i gang med at bygge vores computer. Lad os få delene på bordet. Bang! Wow! Wow! Hvor kom alle de seje ting fra da? Nå, jeg tænker lige, vi gennemgår alt det her, vi skal have i vores computer. Her, der har vi en masse SSD'er. Bare sådan en her, enkelt en her, den kan koste måske 1000 kroner. Og nu har jeg ødelagt den. Ej, du har ødelagt min... Nej, er du klar, Morten? Du vil ødelægge dem. Ja. Så har vi vores grafikkort, vanvittigt kabinet. Vi har en processor. Så har vi... Et bundkort. Og så har vi RAM. Så har vi en masse fans, så vi ligesom kan holde computeren kølig. Den må ikke blive varm. CPU-køleren. Strømforsyningen. Jeg troede, du kunne den. Det kunne jeg også næsten. Du skulle bare se, om jeg kunne den. Satisfying ASMR. Jeg skal altså også lige på toilettet. Så det her, det er simpelthen det nye grafikkort, og det her, det er det gamle grafikkort. Det her grafikkort her, det er faktisk også ret godt. Det er 2080 Super. Du har ret. Og det her, det er det nye 4080. Prøv bare lige at se størrelsesforskellen her. Det er godt nok vildt, hva'? Hvor stort det er i forhold til den der. Det er som at se os to ved siden af hinanden. Vores hvad? Hæ?
Nej! Altså det ligner jo noget billigt lort i forhold til, ikke? Næsten 7.000, da Morten købte det for 2 år siden. Det var dyrt, og det var godt dengang. Det har ikke så meget at skulle have sagt længere. Jeg tror i hvert fald, det her det er 4 gange hurtigere næsten. Ja, og det var også lige en lille tand dyrere. Og koster også over det dobbelte. Hvordan går det, Tobi? Det har drillet lidt, men jeg har fikset det hele. Jeg synes godt nok, du roder. Ja, heldigvis er det så ikke mig, der skal rydde op. Det her, det er hvor langt vi er indtil videre. Jeg laver lige nogle ligegyldige clips af, at du arbejder. Det er den mest kedelige del, du filmer det her, det ved du godt ikke? Jeg begynder også at overveje, hvorfor jeg filmer det her. Du kan gå ned og lave mig noget mad eller andet. Ej, det kan du godt lige gøre. Ej, det gør jeg ikke. Ej, en sandwich. Åh, det vi gør ikke også, det er, at vi sætter 3 fans her. Fordi at de her fans, de skal hjælpe med at flytte den varme. Den her, den bliver varm, fordi den absorberer varmen fra CPU'en. Og så tager fansene, og så blæser den varmen væk. Og så derfra får vi flyttet varmen fra CPU'en. Forstod det? For jeg gjorde ikke. Alt det er meget mere, det er hvad der sker på en bænk i kongens have. Kan du se, at jeg spiser chokolade? Jeg har chokolade rundt om munden. Det er kun chokoladen, jeg kan se, du har mad i hele hovedet. Det tror jeg faktisk, vi sætter den her heroppe i. Det er også meget fedt, hvis man installerer fansen. Mega fedt. Det er virkelig svært at lige finde ud af, hvad man skal filme, når man sådan bygger en computer. Man ved ikke lige, hvad der er spændende at filme. Jeg ved ikke, om jeg er klog, eller om det er en ting, man rent faktisk gør. Men varmen stiger op af, som de kloge ved, der har fysik i folkeskolen. Så det vi gør, det er, at vi sætter de her fans på undersiden af den her, og det er den, der bliver varm. Så vil fansene, de vil puste varmen op og væk. Jeg forstår virkelig. Jeg forstår ikke en skid. Det gør virkelig heller ikke. Nu laver jeg en mega sej effekt, og så når jeg siger bibidi-babidi-bub, og så er computeren færdig, for det her er ikke særlig interessant at filme. Bibidi-babidi-bubidi-bi. Bang! Hold da fast, en grim transition. Prøv lige at se, Tobias har bygget her. Jeg har kun taget 9 uger og 14 timer. Cirka 2 timer for at være helt realistisk. Plus minus et par timer. Plus minus et par mange. Nu er computeren færdig. Ja. Prøv lige at se her. Vi skal lige have plastikken af, ikke? Så er der sat strøm til, og nu skal vi se, hvordan den ser ud, når den er tændt. Og det bliver virkelig flot, tror jeg. Jeg kan ikke se en skid. Det er rimelig vildt, at der sådan er en skærm derinde, ikke? Og den siger jo noget med, hvor mange grader CPU'en er, ikke? Du kan få den til at skrive alt muligt. Jeg kan få den til at ændre teksten og sådan noget. Jeg kan også bare sætte en tidemand på. Nu har vi simpelthen sat computeren til TV'et, eller vi har sat computeren til. Så nu skal vi se, om det virker. Åh, oh, det var dejligt, hva'? Vi hacket! Okay, nu ved jeg ikke, hvad der foregår. Det her, det ser lidt skummelt ud. Med det sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du så med den her video her. Det bliver mega lækkert at skulle klippe og arbejde på den her computer her. Det er altid dejligt at arbejde på en computer, hvor man ikke sådan skal tænke over, at der er problemer. Vi ses i næste video. Husk at abonnere, det gratis, det er nemt og lækkert. Adios, amigos.